Hey. MC Mowgli, a.k.a. DJ Dr. Pjuskebusk. Jeg er på vej i felten. Jeg har fået min kaffe og min spejlæg. Og nu på vej ud for at hjælpe en Ph.D.-studerende, der hedder Angela, med hendes projekt. Så tænkte jeg lige, at jeg kunne tage mig tid til at lave den her video. Fordi der er lige sådan, var der vel 45 minutters gang til der, hvor jeg skal være. Jeg prøvede at filme den her video i går, men det gik ikke så godt. Ulovligt? Ja, fucking. Ja. Så nu prøver jeg ligesom lige igen. Sådan lidt mindre formelt. Og lidt mere sådan freestyle. Den her del af skoven, som jeg går i nu, den hedder Waibira. Jeg går så ikke rigtig i skoven. Jeg går på den her vej, som oprindeligt er blevet lavet til, at der skal kunne køre maskiner på den til den gang, da skoven blev drevet. Men nu er der ikke nogen lovlig hugst i skoven længere, så der er ikke nogen store maskiner, der skal køre på den her vej længere. Budongo Conservation Field Station. En feltstation, der var jeg lige ved at træde en chimpanselort. En feltstation, det er et sted, hvor at forskere og studerende, de kommer for at indsamle data til deres projekter. Det er ikke det eneste, der foregår her. Der er også sådan nogle andre, ligesom sådan naturbevaringsinitiativer, som for eksempel, der er sådan en gruppering herude, der hedder EcoGuard, som går rundt og indsamler snarer. Alle former for jagt er ulovlige i hele Uganda. Og så moniterer de også ulovlig hugst, fordi det er stadig noget, der desværre foregår her i skoven. Så ja, det er altså noget, som EcoGuard går og laver. Så noterer de lige sådan GPS-lokationer og sådan noget. Det har jeg fået noget data med, som jeg sidder og leger med i cookies. Jeg kan lige vise jer et kort her. Der bliver fundet en del snarer i skoven her. Okay. Charles, wait a minute. Mirror? Yeah. Okay, lower. Lower. Kazi tunaweza kufanya. Tutaona fast itakuwa. Ja, jeg må nok hellere stoppe videoen her, så den ikke bliver alt for lang og foredragsagtig. Det blev grundlagt tilbage i 90, men jeg håber, at der er nogen, der har lyst til at komme til Uganda og afholde deres praktik. Det er virkelig en helt vild oplevelse, og altså en helt sindssyg natur, og nogle vilde dyr, og nogle søde mennesker. Hvis der nu er nogen, der skulle have interesse, så skriv endelig til min praktikvært Simon Peter Ogola på den her mail. Eller skriv til mig, hvis I har nogle spørgsmål på den her mail. Jeg vil også anbefale jer, hvis I gerne vil til Uganda og holde praktik, så fucking bavianer. Hvis I gerne vil til Uganda og holde praktik, så tag lige fat i mig. Fordi så
Her er lige nogle gode tips og tricks. Og sådan ting, jeg lige synes, I skal vide. Fordi der er lige nogle ting, der jo er meget anderledes. Anyway, ciao. This is a very good result here.